og velkommen. Det er tirsdag, og det betyder Tinder-tirsdag. Her er 10 måder at åbne eller lukke en samtale på. Hej kønne. Er du Mona Lisa? For du ser i hvert fald ud til at være dyrebar. Virker den ikke? Fucking afvist. Og det her, det bliver altså over i masse mennesker. Bare sådan en monolog. Han skriver bare. Hej kønne Mona Lisa. Virker den ikke? Fucking afvist. Hej smuk. Hej frække. Vil du slikke skålen med mig? Det lyder utroligt frækt. Har også andre ting at slikke. Det er ret vild pige, som åbenbart, der er ikke lukket dernede hos hende. Vil du have kødsablen munket op i skinkesokken? Hvad? Kødsablen munket op i skinkesokken. I skinkesokken? Munket op i skinkesokken. Ej, hvor er det bare klamt. Den er du ikke på. Den var munket op. Det er ved lige, ja, det siger de unge, tror jeg. Munket op. Ja. Halløj. Hej, så smiley. Lækkert match. Ja, det har du ret i. Er du også vild med en stor pik? Er du vild med Tinder tirsdag? Så får han lige den tilbage. Ja. Og velkommen til Tinder tirsdag, dig med den store pik. Jeg hedder Christian. Jeg kan lave Sjællands bedste lasagne. Jeg har ingen børn. I hvert fald ikke nogen, der har fundet mig endnu. Det var det vigtigste om mig. Snapchat? Okay. Lige på. Ja. Prøv også at skrive lige én besked, tak, i stedet for at sætte så mange. Ja, men altså, det er da meget sødt, at ligesom bum, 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 ja. Snapchat. Ja, det er praktisk. Det er dejligt, ja. Man får så får man lidt overblik. Viden. Ja. Hej. Hej, smiley. Skal vi dele en bolle eller bolle en del? Sødt. Meget. Gjorde det ondt? Gjorde hvad ondt? Da der faldt ned fra himlen. Nej, men jeg fik en del hudafskrabninger, da jeg krattede op fra helvede. Hvor fedt. Hvor godt. Boom! Ja, altså det, han skrev, var så dårligt, at det var helvede. Ja, altså hun gav bare tilbage, ikke? Ja, af samme det, skuffe. Ja. Er dit mellemnavn Google? For du har alt, jeg søger. Åh, den er meget god. Hvad? Ja, det kan jeg godt lide. Det kan du godt lide. Er den sød? Ja. Jeg ved ikke, om man er speciel, så, hvis man har det hele. Nej, du har hele pakken, altså. Det er mellem. Jeg synes, den er okay. Den er også lidt moderne. Man skal også kunne leve op til noget, hvis ens mellemnavn er Google, så skal man kunne svare på alt. Ja, ja. Hvad hedder Lucas Grahams kæreste? Det er der ingen, der ved. Ingen ved det. Google det. Du har ingen trusser på. Hvad snakker du om? Hov, så ikke min ur en time foran. Ej. Ej, det var god. Ups. Så kan han se det inde i fremtiden måske. Eller ja. Hvad? Men betyder det, at det kun tager en time for ham at komme derhen og tage hendes trusser, jeg knaldte. Du skal tænke så meget over det. Han ved bare, at hun ikke har nogen trusser på om en time. Halløjsa, din frækkert. Er du lige faldet ned fra himlen, for du ligner en engel? Halløjsa, din taber. Har du lige brudt helvedes porte og skadet din hjerne, da du tydeligvis ingen form for respekt har for kvinder? Du skrev præcis det samme til min veninde. Lol, I'm out. For fedt. Det er fandme et godt comeback, ikke? Ja. Hvad laver du altså? Ja. Du har skrevet præcis det samme til min veninde. Ja. Det er også lidt ærgerligt at blive taget for den, ikke? Også fordi den er jo forholdsvis kikset, den her score-replik. Det er ikke noget. Den er vildt kikset. Det er endnu mere kikset, at den så. Det må blive kiks med kikset på. Kiks med kikset på? Ja. Øv. Øv. English, please. I'm a tourist. Okay. Where are you from? I'm from Denmark. I'm no speak English. Russia. I'm speak fuck. Okay. You beautiful girls. I speak fuck. Altså, jeg bare knalder den til. Jeg tror bare, han taster på helt tastaturet. Han ved ikke, hvor der kommer ud af det, men han snakker ikke engelsk. Han er fra Russia. I speak fuck. Og you beautiful girls. Ja. You beautiful girls, siger han til sidst. Jeg tror, han mener, jeg vil bare knalde. Jeg tror, det er det, han siger. Jeg tror ikke, det er en fejl. Det var alt for Tinder tirsdag, og husk nu for guds skyld at sende ind, hvis du er ind i en sjov samtale. Bum. Ja, det ser lidt voldsomt ud, men det er meget voldsomt. Er du med skud? Sådan. Du er det. Er det godt at lande her, eller så har man på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om det er godt eller dårligt her. Man har jo gjort sig bemærket, kan man sige. Så tillykke med. Tillykke med det. Vi skulle have sådan en lille konfetti eller et flag eller noget andet. Ja. Hold også af dine taber. Har du lige brudt helvedes port og skrællet din hjerne? Ej, skadet. Ej, vi tager den lige igen. Okay. Ja. Du skal lave med gabe og spille lidt smart, inden du ligesom. Ja, men altså, jeg gav det automatisk. Okay, vi tager den igen. Ja, ej, du gav mig igen.